Jeg hedder Mikkel. Jeg er 39 år. Jeg har to børn. Natasha og William på 8 og 9. Jeg er gift med Helle, som fik sklerose i år 2010. Så 8 år siden. Ja, der var mine børn der 1 og 2. Og det var et kæmpe slag for os. Vi havde to små børn, vi skulle tage os af, og vi var ikke lige klar på en sygdom, som vi ikke rigtig kendte ind i vores familie. Jeg var egentlig klar på at bare sige det hele op, og egentlig bare sige, at jeg går på deltid, eller ja, jeg ikke lige kommer tilbage. Jeg ved ikke, hvornår jeg kommer tilbage. Det var i hvert fald sådan lige min første tanke, det var. Jamen, jeg er uddannet speditør, og er i transportbranchen, som er en tough branche, hvor der er travlt, og der er fuld tryk på. Min arbejdsuge består i mellem 40-50 timer, 45-50 timer. Plus noget arbejde om aftenen og nogle telefonopkald og sådan ting. Og derudover har jeg selvfølgelig hovedparten af det praktiske herhjemme med støvsugning og rengøring og smadre madpakke og også hente børn, så vidt jeg nu kan nå det. Og det løb egentlig ud på et tidspunkt, at jeg egentlig havde nogle udbrud på arbejdet, måske lidt nogle aggressive udbrud, hvor jeg egentlig blev prikket lidt på skulderen med min chef, som sagde, om jeg godt var klar over, at jeg havde adfærd her det sidste stykke tid. Og det havde jeg egentlig ikke, men det kom selvfølgelig også lidt som... Det kom lidt bag på mig, og ja, jeg havde måske lidt meget om ørerne på det tidspunkt. Vi søger om praktisk hjælp, og det bliver afvist på grund af, at der er en rask ledsager. Vi anker den og får medhold i Ankestyrelsen. Kommunen afviser det igen. Vi får så en advokat indover for ligesom at hjælpe os, og så endelig så accepterer de så, at vi skal have hjælp i hjemmet, som så vil give os en halv time hver tredje uge. Og leverandøren af den hjælp, vi nu får derhjemme, også strider imod på grund af, at de ikke mener, at de kan nå det på de 30 minutter, der er sat af. Og vi har faktisk fået lidt mere, men stadigvæk er det, ja, det er langt fra nok til at debatte noget. Og den kamp, vi ligesom kan tage med kommunen for, at vi kan få lidt mere hjælp, den overkan vi simpelthen ikke mere. Konsekvensen for mig er, at den fritid, jeg egentlig gerne skulle bruge også, jeg skulle have lidt fritid til mig selv med noget fritidsinteresse, med fodbold og noget, jeg godt kan lide, men det er ikke eksisterende. Og mine børn også får lidt flere pligter hjemme, end de egentlig skulle, og ja, det skulle man måske ikke lige... Vi forlanger måske også lidt mere af dem, end man gør en almindelig 8- og 9-årig.